27. Šivaučive. U hotelu. Dolazak. På hotellet. Ankomst. Imate li slobodnu sobu? Har I et ledigt værelse? Rezervirao. Rezervirala sam sobu. Jeg har bestilt et værelse. Moje ime je Miller. Mit navn er Müller. Trebam jednokrevetnu sobu. Jeg har brug for et enkeltværelse. Trebam dvokrevetnu sobu. Jeg har brug for et dobbeltværelse. Koliko košta soba za jednu noć? Hvad koster værelset per nat? Htjela bih sobu s kupaonicom. Jeg vil gerne have et værelse med bad. Htjela bih sobu s tušem. Jeg vil gerne have et værelse med brusebad. Mogu li vidjeti sobu? Må jeg se værelset? Ima li ovdje garaža? Er der en garage? Ima li ovdje sef? Er der et pengeskab? Ima li ovdje faks? Er der en fax? Dobro, uzet ću sobu. Godt, jeg tager værelset. Ovdje su ključevi. Her er nøglerne. Ovdje je moja prtljaga. Her er min bagage. U koliko sati je doručak? Hvornår er der morgenmad? U koliko sati je ručak? Hvornår er der frokost? U koliko sati je večera? Hvornår er der middagsmad?